Hej alle sammen, velkommen til Pigagas. Vi begynder at lave game channel. Let's plays. Måske how to, det ved vi ikke helt. Ja, og vi er i gang med at spille The Hidden. Jeg sidder sammen med Oscar. Hej, jeg er Carl. Carl. Hvad? Ja, vi snakker til dig. Ja, jeg er Carl. Det er Det er Carl, han er ikke så... Den der ikke ved hvad The Hidden er, det er et source game. En mod. Og man er syg. Nej! Jeg begge to! Hvorfor skød du tot, så? Jeg ved jeg kan skyde igennem. What? Bullet spread. Og men... Okay. Jeg kunne se ham! Oscar! Det var totalt sprunget. Lad nu være et dog. Det var heldigt det der var. Det er... Gå nu væk, Anton. Hold nu Jeg får det væk. irriterende, når Anton spiller ind. Ja. Jeg kan godt lide de her knogler, de dingler. Jeg skal godt lide de her knogler, de dingler. Det var godt lidt. Hvor en lille dreng, Anton. What the fuck? Så du det, Oscar? Ja, Så I det, Oscar. Så I det, Oscar. Ja. Smid bare kasser ind. Last round. Nå, okay. Hvem var det, der sprang? Nå. Står Oscar henne. Eller Anton, deroppe! Jeg har fundet ham! Den lægger lidt nu, faktisk. That bitch. Og jeg har så ikke lige verdens bedste computer, det kan jeg godt sige. Nej! Det står ikke! Kan jeg se mig? Nej! Nej, Carl, bagved dig! Jeg ved det! Nej, jeg får dig! Hvorfor? Og nu begynder der en anden runde, så vi klipper lige hurtigt det her ud, så vi ses. Hej, vi er tilbage igen. Vi har skiftet map. Sin ret. Nej, det er faktisk fint sej. Jeg er The Hidden igen, som jeg startede. Nej, hvorfor? Hvor er du, Carl? Ja, hvorfor Anton? Jeg kan ud, hvor fuck er jeg? Nå, I er dernede, eller Oscar. Jeg er ikke engang joinet endnu. Eller okay, er jeg? Oscar er for en granat i hovedet. Man kan bare høre Oscar skyde over det hele lige nu. Holy shit. Fuck, du fløj langt. Kan du tage den her? Stop it, bare lige her. stop. Og ja. Har I noget at sige? Hvad var det? Hvad var det? Kæsse, der gik i stykker. Der, Carl. Bag mig. Nej, bag ved mig. Så jeg kan se. Du sprang det der, jeg har kun 17 liv nu. Er det herinde? Ja! Nej! Pis, det var lidt fail. Du skød sådan en... Keep them peeled, people. Hvem er det der? Kom så, Oscar, we can do it. Han starter herinde her sporen. Okay. Granater. Jeg ligesom spillet lidt irriterende.
Oscar, jeg er død. Jeg kan ikke se dig, Karl! Right then, let's move out. Nu begynder Oscar bare at skrige. Altså, din mor begynder at skrige. Det var ikke mig, der sagde det. Hvorfor siger du så min mor? Han er her! Jeg skød med allerede nu. Og altså, man kan heller ikke gå hen på hætten, når man ser en spekter. Kom her! Kom her! Ej, så kaster du granater. Hvor er du ulækker, Oscar? Hvor er du Mor! lækker? Han er her! Nej, jeg skal lade. Han er her! Fuck, står du skyder af? Jeg har ikke... Jeg kan godt lide skuddene, de sådan... De flyver bare der! De flyver bare op i. Når man reloader. Oscar, der. Jeg går bare igennem ham nogle gange, kan jeg se. Oscar, han er bare Hey, Oscar. Nej, Karl. Oscar er bare fuldstændig stille, når han er hætten. Karl. Ja. Prøv at gætte, hvad du er. Hvad? He is one ugly motherfucker. Fuck det dig. Du er et bitch, Karl. Han går deromme bagved. Han er heromme. Altså, hvordan kan du se det? Nu er jeg så... Han er her! Jeg tager bare en pistol frem, han er ikke så meget liv. Oscar, hvor meget liv har du? Oscar er heromme. Du er død, Karl. Ja, men han er heromme, hvor jeg døde. Han er bare fuldt efter mig hele tiden. Det har jeg så overhovedet ikke, Karl. Du kommer bare, Oscar. Nej! Hvad sker der, mand? Ha! Hvad skete der? Han døde vi. Nej, han er ikke død. For helvede, Anton, dræb ham nu! Jeg kan ikke se ham. Jo, jeg kan. Jeg er på dig lige nu. Det var Oscar, der er mega god til at være den hele. Nej. Sid der! Jeg siger bare, hvor alle mulige steder er Anton, men det kan ikke være det. Jeg tror ikke, det er rigtigt. Han er dernede. He is one ugly motherfucker. Fuck dig. Du var ham ikke ondt, du er, Anton. Kom der. Nu kommer du bare, Oscar, så skal vi gå mig. Det er godt ikke godt nok igennem ting, Anton. Han er mega tæt på dig. Okay. He is one ugly motherfucker. Det kan du godt lide at sige, Anton. Det er fordi, det er du. Nej! Au! Ja. Oscar, hvorfor angriber du mig ikke? Oscar, nu kan vi ikke høre dig igen. Ja. Vi har mega mange tekniske problemer med Oscar. Nej, nu bliver jeg ned igen!
Kom nu, Oscar, så stille. Nej, kom nu! Nej! Det er den, Oscar. Hvordan gør man det? Kan I godt høre mig nu? Ja. Ja. Field, people. Let's take them out. Og du var mega let at dræbe. Mig? Ja. Fuck det. Og jeg har fået night vision. Hold nu kæft. Take it down. Kom der, Oscar! Ja! Kom nu. Spotted in this sector. Du trykker på F. Move out. Phew. Ninja charm, bitches. Man kan jo ikke engang se ham, når man har night vision. Det er da ikke meningen, det var sådan, hvis det er mørkt. Ja. Wow! Hørte du det også? Han slog efter mig! Fresh meat. Hørte du det? Ja. Tak. Tag lige en granat. Og en til. Og en til. Gå nu væk. Gå nu væk. Er du død, Anton? Ja. Nej. What the fuck? Nej, du sprang den lige der, jeg var ved den. Er du hitten? Ja. Der bliver jeg lige stoppet. Jeg står oven på dig. Kom nu! Jeg kunne ikke... Ja, Anton, det ved jeg sgu da godt. Men jeg trykkede R mega mange gange. Jeg tror min knap sad fast. Au! Jeg sprang mig selv igen. Fuck, jeg bruger til at være ved den. Det kunne jeg godt se, det der. Jeg kunne se dig. Ak for lort. Jeg kan godt se det der. Hvem døde? Mig. Det var lige snart vi filmer, så var det mega dårligt. Fuck dig, Anton. Og Oscar. Jeg står og kigger på Oscar. Det er ikke bare hele tiden hørt. Så er det! Nej, Nej, det gjorde vi ikke. Hvor sådan der rykker den her? Nej, vi kan ikke se, Anton. nu er det bare med blod. Okay. Hold, de gemmer os her bagved. Jeg kan jo se jer. Det er over. Jeg kigger den her vej, du kigger den anden. Det har du lavet, Karl. Nej, Carl, den går den anden vej. Hvem døde? Der er ikke døde! Du dræbte ikke nogen. Wow! Nej! Nej! Kom. Og jeg lader. Og laver du, Oscar? Tak! Nej! Nej! Jamen, jeg vidste ikke, hvem du var. Anton, you are one ugly motherfucker. Target sighted. Fuck, du er god til at kaste med granater, det er helt vildt. Og du står slet ikke lige der! Ah! Nu tror jeg, at vi vil slutte den her YouTube her, eller den her video her. Så lad os se, om også kan survive det der reload der. Nej! Nej nu, mand! Nå, vi ses alle sammen. Tak fordi I så med. Ja, Subscribe, like. Vi ses. shout out til Kool-Aid Brothers. I laver noget fedt. Let's move.